Når du laver en videnskabelig metode, skal du udføre 6 steps. Først og fremmest skal du definere spørgsmålet eller problemet, det vil sige, at du kommer med en problemstilling, og herefter definerer du spørgsmålet eller problemet, så du er sikker på, hvad det er, du skal arbejde med. Så skal du indsamle information om problemet, så du har nogen viden, som du kan inddrage i din metode. Du skal formulere en hypotese ud fra det data, som er tidligere indsamlet, og du senere i metoden kan bruge til at sammenligne med dit resultat. I step 4 udføres eksperimentet med en klar fremgangsmåde. Så gør du der observationer om forsøget og om det resultat, du får. Hvis det er kvalitativt data, kan du sammenligne det, og hvis det er kvantitativt data, kan du eventuelt sætte det ind i en tabel og lave en graf ud fra det. Lav en konklusion ud fra dine observationer. Her skal du helst kunne konkludere et resultat. Støt det eventuelt op med din hypotese om eksperimentet, hvis den passer. Hvis hypotesen ikke passer med resultatet, formuleres en ny hypotese, og forsøget gentages. Når hypotesen og konklusionen stemmer overens, gentages forsøget mange gange for at sikre sig pålidelige resultater. Her har vi Bob. Bob skal lave et rødbedeforsøg. Han følger en naturvidenskabelig metode. Først definerer han spørgsmålet: har alkohol indflydelse på cellemembranens virkning? Bob indsamler informationer om alkohol og om cellemembranen. Så formulerer Bob en hypotese ud fra forsøget om alkohols påvirkning. Dette kunne f.eks. være: alkohol kommer til at påvirke cellemembranens evne til at transportere stoffer ud og ind af cellemembranen. Nu udfører Bob eksperimentet. Bob gør observationer og indsamler data fra forsøget. Nu laver Bob en konklusion, f.eks. at alkohol har en virkning på cellemembranen. Den kan nu understøtte med sin hypotese, nemlig at alkohol kommer til at påvirke cellemembranens evne til at transportere stoffer ud og ind af cellemembranen. Bob kan nu konkludere, at hypotesen blev bekræftet. Han kan gentage forsøget mange gange for at se, om det giver samme resultat.